øjne sigter ud i fjerne afkroge. Han er tyk på maven og har røde tænder. Han sidder ved et bord, som åbenlyst ikke er hans eget. Skyggen på hans fødder begynder at bevæge sig. Han er ny. Damen kommer ind med en kaffe og 2 supper. Den ene er alt for kold. Den anden er væk. Hun er ikke gået. Hun sætter sig ned. Han smiler ikke. Han smiler ikke. Nu smiler han. Hun smiler. Kan man se skyggen længere? Hun kigger ud af vinduet. Han rejser sig og går til hende. Her ser han hendes hoved. Nu ser han endelig hendes øjne. Hendes øjne lukker sig langsomt igen. Hendes mund er langsomt vendt rundt. Hans skygge er faldet i baghold. Den er langsomt fjernt blevet mindre af omgivelserne. Han går sulten i seng. Sengen er varm. Dybt i natten han ser sin sult blive stillet. Øjnene, munden på led. Med sig har han ordene: jeg har fri. Jeg har fri. Opløst her. De har alle et grin med sig. Hans eget grin. Støvet, der hurtigt slår dem alle ind over hovedet. Han løber ind i billedet. Øjnene smiler. Munden
med de røde tænder. Her spiser han børnene. Ensomt. Fri adgang til alle medier. Her spiser han børnene. Kroppene bliver solgt. Han ser ingen farer. Hendes øjne. Hendes hår. Hans tænder. Deres gråd. Den højstbydende er stadigvæk i rummet. Han sætter pladen på. Den mørke plade bliver sat på. Musikken spiller en trist melodi. Ingen synger med. Hendes mund synger med. Alle nåle knækkes. Blodet er blevet vådt, og tåret får købt støvet af sig. Koncerten går i gang igen. Panden stejler, mens det alt er sig selv igen. Langt om længe er dukken vågnet igen. Latteren er af dåsen.